Jeg plejer den ikke at sige det der. Hej alle sammen og velkommen til. I dag, der tænker jeg, vi skal snakke om noget, som jeg faktisk gerne har ville snakke om i lang tid, men aldrig nogensinde har fået det sådan gjort. Alkohol. Alkohol er fandme accepteret i Danmark, kan man love, eller... Det er det i hvert fald. Jeg har ikke snakket om alkohol i lang tid. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet har snakket om det. Det tror jeg ikke engang, jeg har. Så i dag vil jeg sådan lidt komme med lidt erfaring, og så lidt sådan min mening omkring alkohol og sådan fester og sådan noget. Da jeg var mindre, der begyndte jeg sådan tidligt at drikke, synes jeg. Og det gjorde alle mine venner også, fordi det var meget normalt her i Holsted. What? Mine venner, de går stadigvæk i byen og fester og har det fedt og sådan noget. Men det gør jeg ikke særlig mere. Mild? Det gør jeg ikke særlig mild. Det var i hvert fald rigtig meget med, dengang du blev konfirmeret, så måtte du drikke. Men jeg kan i hvert fald huske, den første fest, jeg nogensinde var med til, der fik jeg simpelthen lov til at få lidt alkohol med min mor og far. Og det var to sommerspi. To sommerspi fik jeg lov til at få med, og jeg synes, jeg var så pinlig omkring det, at jeg vidste, alle mine andre kammerater, de måtte bare drikke så meget, de ville, og alt muligt shit. Og jeg kan bare huske, at jeg var simpelthen så pinlig over det. Min kammerat Kasper, som jeg blandt andet lavede et halvt kilo bacon med, der går sgu lige et rådyr. Jeg kan ikke huske, hvordan kameraet stod nu. Kasper, min kammerat, jeg kan huske, hver gang vi skulle til fest sammen, så bedte jeg mig altid sådan, vil du ikke lige holde mit alkohol, fordi at, det er bare nemmere, sådan, hvis vi har det samlet og sådan noget. Og det var kun, fordi jeg kun måtte få to med og sådan noget. Jeg synes simpelthen, det var... Altså nu, når jeg tænker tilbage på det nu, så synes jeg kraftigt, det var sjovt, fordi lige nu, der er jeg pisse ligeglad. Jeg har altid sådan haft nøjeren over, hvad folk de tænkte omkring mig. Så det der med alkohol, som var meget nyt, og alt det der sådan, og begrænset, og hvis nu er du ikke drak, så var du ikke sej og sådan noget, altså, det synes jeg fandme var åndssvagt. Den første fest, jeg kan simpelthen huske, at jeg tænkte, alkohol, det slår ikke mig, jeg kan ikke blive fuld. Og det tænker en hver 14-årig, lige indtil, at det begynder at, sådan, at gå lidt amok, og så kommer der shots. Og lige pludselig, så bliver det egentlig bare for meget for en lille 14-årig krop. Og det sygeste er, at når jeg for eksempel kører i bus, måske en god lørdag eller sådan noget, en god lørdag, så hører jeg rigtig tit, om bag ved mig, hvordan er det mit hår, der sidder i dag? Jeg kommer helt ud af kontekst hele tiden. Fuck! Okay. Det sidder bare fucking lort igen. Hvis det ender nogle gange med, at når man er så lille, og ikke sådan fatter noget, så bliver man virkelig fucking fuld. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med den her video, men jeg tror ikke gerne, jeg vil sådan have jer til at passe lidt på hinanden, fordi jeg ved, at man begynder nu til dags rigtig tidligt at drikke. Point med, når du drikker alkohol, det er for at blive fuld. Der er selvfølgelig også nogen, der drikker det for sådan at bare lige have og hygge og sådan noget, men altså, der er rigtig mange, størstedelen drikker alkohol for at blive fuld og tage i byen, og så bare have det mega fedt. Der er virkelig mange, der fester helt vildt, og der er mange, der for eksempel, hvis man er i byen, så kan man godt glemme hinanden, og så er man lige pludselig selv, og det går ikke. Jeg har været i byen med nogen, som lige pludselig bare har været væk, og så har man bare hørt en anden historie, hvor de bare sådan har bare gået alene i to timer måske, ude på en anden landevej, og bare været mega fuld og mega fucked, bare kastet op og sådan noget. Jeg skal ikke sidde og spille heldig overhovedet, fordi fuck man, jeg har godt nok også drukket rigtig meget alkohol, eller ikke rigtig meget, men jeg har i hvert fald gået rigtig meget til fester dengang jo mindre. Hvis du ser det på det punkt, så er det gift, du sidder og hælder ned i din krop, fordi du bliver mega fucked af det. Du bliver... fuck, det lyder mærkeligt. Tømmermænd er nok, altså det er den værste følelse nogensinde. Føj, eller i hvert fald, eller det kan jeg ikke sige, men i hvert fald en af de værste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg synes, man skal tage en snak med sine forældre, dem der lige blev konfirmeret nu her. Tag en snak med dem, og så finde ud af, hvor meget man må tage med at drikke, og så fucking overholde det. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvor jeg vil hen med den her video, men jeg tror bare rigtig gerne igen, at jeg vil have jer til at tænke jer rigtig meget om. Og jeg styrer ikke, hvad jeg laver, det bestemmer jeg sgu helt selv. Det eneste, jeg kan sige til jer, det er at passe på hinanden, og så lad være med at gøre det for voldsomt, fordi at I har masser af tid til at hygge jer med alkohol. I behøver ikke at gøre det sindssygt hurtigt. Eller sindssygt tydeligt. Hvis I gerne vil høre min mening omkring alt muligt andet shit, som I gerne vil høre min mening på, så kom med nogle kommentarer omkring, hvad fanden det kunne være. Så kan det godt være, at jeg gør det. Det kan også godt være, at jeg lader være. Men den der fucking hjort, den er der stadigvæk ude, eller hvad det er. Den er i hvert fald pisse sød, den går i sådan noget højt græs. Tusind tak, I så med, og så håber jeg i hvert fald, at I har nyt at se med. Vi ses, kan I have det godt. Tusind tak, I så med. Kan I hygge jer. Pas på jer sådan hinanden derude. Og ja, vi ses. For me.